som lille pige, og vi skal tilbage til rigtig lille, der husker jeg en fornemmelse af at være udenfor, udenfor fællesskabet. Der var et eller andet galt. Jeg husker den her fornemmelse af at være tung om hjertet. Vi kan tale om, vi kan se, vi kan opleve, vi kan forstå, at når vi tør give de hændelser tilbage til fortiden og til dem, som har forulempet os, så giver vi os selv en kæmpe gave og en kæmpe frihed. Og den kærlighedshandling, som det er, den breder sig ud i hele verden. Og det er den måde, vi kan træde væk fra mørket og ind i lyset. Tættere på lyset, tættere på glæden, tættere på livskraften, tættere på, hvorfor vi er her.